Station 2, klar, start. Godt så. Stak højt. Vi starter med at gå herned, og så skruer herned. Hvor det så er, når vi skruer herned, så går vi op, og så drejer vi ind i motoren. Det gør, at vi får vendt dem her om, så de går ned og rammer ventilerne. Så det gør vi. Så, nu rører de der. Det kan man så se. Og de begge to begynder at bevæge sig. Så nu er de klar til at justere på. Så tager vi så sådan en skraldenøgle her med fastnøgle på, og løsner den nederst. Så det siges, det er udsugning. I udsugningen, der skal du bruge en 20 mm søbler, så vi kan se, at det passer. Så nu spænder han den op. Nu når vi snakker om så spænder jeg den til op, indtil han kan sige, at den passer. Nu er den så alt for blød. Nu kan jeg bare glide lige igennem. Det skal den ikke være. Det skal være sådan, at den lige kan hakke lidt, så man kan se, at den hopper lidt frem og tilbage. Klokken over 23, så jeg har fået den her vej. Så er det lige lidt motor. Yes. Nu er det alt for stramt, for nu kan jeg ikke engang få den ud igen. Det var så alt for meget. Sådan her. Sidder den så. Nu hakker den sådan lidt. Så det er så lidt for meget. Men det kan vi lige hurtigt lade om på her. Nu er den alt for blød. Lidt mere. Alt for meget. Lidt mere. Stille. Lidt tilbage, lidt tilbage, lidt tilbage. Yep. Nu hopper den sådan lidt. Så skulle den meget gerne passe der. Nu er den blød igen. Lidt mere. Der. Lidt mere. Sådan der. Der. Det er fint. Og så stramme det hele til igen. Yes. Tager du den her. Sætter den fast noget på. Det er lige godt drille lidt møg. Det er meget svært at justere ventiler, fordi at det er, når du går ned og så skal til at spænde den igen, kan det være, at den hopper op, så den bliver blød heroppe igen. Så skal du til at gøre det forfra. Så det er svært at så justere ventiler. Ja, lidt for meget. Der. Lidt tilbage, lidt tilbage. Yes. Så. Ja, fint. Godt. Nu er den justeret. Godt så. Nu kan vi jo sådan set blive med at gøre det alle sammen, men vi gør det lidt lettere. Det her, det er udsugning. Det kan man så se, fordi den går herned og pumper, og det går ud i det her, hvor jeg har så videre ud. Så der skal man bruge en 20'er på. Udstødning, det herovre, den går ud og så pumper ud til udstødningen. Der skal du bruge en 25, og så kan du blive ved sådan. Men nu hvor de her to er justeret, så kan du ikke bare gå videre til de næste. Så derfor det du gør, det er at du går herned, så tager du igen din nøgle, og så går ned og skruer hernede. Indtil den næste af de her to heroppe, de går ned og rammer, ligesom de her to de gør nu. Og så kan du gøre med dem, og så går du forfra, indtil dine andre går ned. Og så når du kommer her tilbage igen, så ved du, at du er færdig, og så justerer du. Sådan skal det gøres.